flytter armene på ham, men sørger for, at bevægelsen ikke bliver brudt. Det er ikke sådan bare lige for at overdrive det. Vi kan godt forstå det, men alligevel, at I ikke siger... Og i gang igen. Men at vi holder et fremdrift hjem, som man øger selv sammen, men... Det jeg godt kunne tænke på nu, det er for at holde bevægelsen i gang, at I ikke går ind i ham. At I ikke siger ind i ham og ned under ham. Men at vi prøver at holde afstand, så de yder her. Trækker sådan. Yes, så er det. Kan I godt? Hej.